Nu vil jeg vise jer, hvordan man opretter en service tickets, når man bruger QR-koder med iLink. Her har jeg mit batteri, som nu er, hvor den grå clips er knækket. Så det jeg gør, det er at gå hen og scanner QR-koden sådan her, trykker på den her. Så går den ind og finder lige præcis det her batteri, og det kan jeg se her med serienummeret, QR-koden. Jeg kan se, at den tilhører iTeam, og jeg kan se, at den står Bernstorffsgade 16. Så det jeg går ind og gør, så trykker jeg på rapporter et problem. Taster ind her, og det er Martin, det er mig, der har opdaget, at den blå eller den grå clips er knækket 52, 39, 30, 75. Og det er mine oplysninger, jeg taster ind. Det er sådan, at når den her service case den nu kommer ind, så kan ham eller hende, der har ansvaret for serviceopgaverne, se, hvad er det, eller hvem er det, der har registreret et problem. Og så stod den i Bern. Stofsgade der. Og det var nummer 16, så retter vi lige det her til nummer 16, så ved vi helt præcist, hvor at maskinen er. Så kan man vælge hernede, det her det er ikke en af vores maskiner, men det er et batteri. Så trykker jeg på andet, og så går jeg ned her, så kan jeg skrive grå clips knækket. Sådan der. Og her har jeg så mulighed for at vedhæfte en fil eller et billede eller noget, så her trykker jeg på vedhæft foto. Og så går jeg lige om og tager i det her tilfælde og siger, at nu er det den her, der er knækket. Sådan, vedhæft. Og så vedhæfter jeg det billede af den knækkede klip, så er der ingen diskussion om, hvad det er. Og så trykker jeg på submit, og så har jeg sendt en e-mail til ham eller hende, der har ansvaret for service på det her batteri.